Hej og velkommen. I dag der skal vi lave en prank med min lillebror. Vi skal bruge en gammeldags Sprite-flaske, noget frugtfarve og noget sukker. Og vi starter med at hælde sukker i Sprite-flaske. Spiller jeg godt nok rimelig meget. Lige meget. Skal jeg lave en prank? Lillebror. Sådan. Masser af sukker. Så skal vi lige have lidt, en lille smule frugtfarve. Fordi der må ikke komme for meget i. Det var faktisk for meget. Og så skal der bare vand i. Ja. Vi er klar. Så er den klar. Nu skal vi bare vente. Lang tid og lang tid og lang tid. I mellemtiden kan vi lige rydde op.